på anden skole. Vi har været rundt blandt de ældste drenge på skolen og spurgt dem om, hvor meget de spiller computer. Vi har også spurgt Jonas Munk Østergaard om, hvad han kan lide ved at spille computer til. Jeg bruger den til at spille forskellige sjove spil på. Ja. Hvor meget tid bruger du foran din computer i hverdagen? Det kommer an på, om jeg skal til sport. Hvis jeg skal til sport, så spiller jeg computer, og hvis ikke, så bruger jeg nok en time eller 2 til 3 deromkring. Hvorfor er det sjovt at sidde ved sin computer? Det er fordi, at man kan snakke sammen med vennerne og spille rigtig sjovt spil. Michael Langballe, pædagogisk leder på en skole, om hvad han synes om at spille computer, og han har noget imod det. Hvad mener du om at spille computer? Jamen, jeg tænker, at spille computer, det er en rigtig god tidsfordriv. Faktisk, jeg kender nogle unge mennesker, der bruger rigtig meget tid på at spille computer. Jeg tænker også, at man lærer nogle ting at spille computer. Så som udgangspunkt, det tænker jeg, det er helt fint at spille computer. Ja. Ja. Er du imod det? Sådan? Nej, det er jeg faktisk ikke. Det er det. Nej, det er jeg. Jeg er imod det, hvis det kommer til at fylde hele ens hverdag. Hvis det er det eneste, man laver, for eksempel. Så synes jeg, det er spild af tid og spild af gode muligheder. Så længe man laver alt muligt andet også, og ikke bruger al sin tid på at spille computer, så tænker jeg, det er helt fint. Ja. Okay. Ja. Tak for det.